If I stay here, would you come back? If I stay cool, would you be mad? Would you want me if I want you that way? Cause all I can think about is coming over, coming over. All I can think about is coming over, coming over. All I can think about is coming over, coming over, coming over. Isn't it strange? Just about oh, oh, oh. Isn't it strange? This oh, oh, oh. Isn't it strange? Oh, oh, oh. Isn't it strange? This oh, oh, oh. Isn't it strange that every time I look at your name, I'm suddenly high, but you feel the same. I would do almost anything. I'd give away this, give away that. All of my shoes and all of my hats. All I need's you and a bit of music. All I can think about is coming over, coming over. All I can think about is coming over, coming over. All I can think about is coming over, coming over, coming over. Isn't it strange? Just about home. Vi har brugt dagen for at dele goodiebags ud i løbet af dagen, og nu står vi ved gymnastik og ridsport for at dele vores goodiebags ud. Klokken den er 12:15 eller sådan noget. Så nu står vi og skal dele goodiebags ud her, og ja, det er det, vi skal bruge de næste timer på, og så senere skal vi se fylleaktionen. Jeg har ikke lige fået opdateret så meget med ham, men ja, vi håber i hvert fald, at I får følge med. Isn't it strange? About oh, oh, oh. Isn't it strange? This about oh, oh, oh. Cause all I can think about is coming over, coming over. All I can think about is coming over. Nu er vi færdige med at dele goodiebags ud. Nu skal vi dele sådan noget ud med Firtex, som er noget nyt fra Getago. Sådan nogle frisyrer i stedet for, og klokken den er 20:02, så vi har faktisk været helt vildt hurtigt. Vi har gjort det på et kvarter cirka. Så ja, nu skal vi bare dele det sidste ud. Og så ved jeg faktisk ikke helt, hvad vi skal. Vi bliver nok lidt hurtigere færdigt, end hvad vi havde regnet med. Folk kigger mærkeligt på mig, når jeg vlogger. Nutella. Hvad fanden kom I af med alle de der? All I can think about is coming over, coming over, coming over. Skide godt. Hvordan gør man det her? Hvad er lavet? Jeg tror ikke, jeg har stillet det her ordentligt. Fald af! Ej, hvad fuck er det her for noget? Nå, vent lige. Så virker det. Yes. Og så er der lige en swimmingpool der. Skal vi lige ned med alle goodiebagsene. Ned til Happy Horse. Ej, Emilie. Ja, det er ikke så heldigt. Nej, for helvede, mand. Skide godt. Nej, de her, de kan ligge med mig. Så er der bare dobbelt nogle af dem. Det er lige meget. Retter vi lige det her. Ja, for helvede. Og ned med den. Jamen, jeg skal lige have det her ned i.
Sådan. Yes. Sådan. Det er faktisk ret hårdt. Så lige nu der står vi og deler goodiebags igen, og det er gået mega stærkt. Vi har allerede tømt 50 eller sådan noget, så det går virkelig stærkt. Men det er mega sjovt, så ja, vi skal egentlig bare dele med. Det kunne vi da godt. Det kunne vi. Hej. Som I kan se, så går det mega stærkt. Og lige nu der står vi ved Happy Horse ved stand F 51-46. Og de her piger, de er lige kommet over for os. Hej til mig. Mega sød. Hvad hedder du? Camilla. Camilla. Ida. Ida. Jenny. Hvad siger du? Jenny. Jenny. Og Julie. Og Julie. Ej, hvor er I søde. Hej hej. Hej hej. Hold da. Så får de nu, der bliver til mig. Hun er 71, det er også. Nå, herregud. Auktionspodiet, opdrættere og ejer af unge champagne. Det var lige her til den røde løber. Der er trukket ud på banen. Tak for det. Du må gerne være lige nu her, faktisk. At synge her i dag, i går aftes og i aften også. Og det er også derfor, jeg har min høje hæle på, fordi de her flotte heste, de fortjener, at jeg ligesom også gør mig fint for dem, ikke? Så med et enkelt sang, lad os sætte stemningen for den kommende auktion. Værsgo, Rasmus. Cambodia. Mine damer og herrer, hvor er vi i gang her? Det her, det er kvalitet ud over det sædvanlige. Opdrettet af Henrik Hansen. Åh, hårdsiddes i solrød. Hvor er vi henne på den her gråde hæng? Skal vi ikke også bare starte på 200.000 på den her? Three, one, three. 313.